Hej skovens venner. Skoven er fuld af vidunderlige dyr, der har haft en spændende dag fyldt med eventyr. Lad os sige godnat til vores dyrevenner og ønske dem alle søde drømme. Kunne du tænke dig at hjælpe med at få skovens dyr i seng? Lad os se, hvem der stadig er vågne. Hej rådyr. Hun har vandret rundt i skoven hele dagen, og nu er hun klar til at hvile sig. Kan du sige godnat til rådyret og ønske hende fredelige drømme? Godnat. Hej gnaver. Han har samlet nødder hele dagen, og nu er han klar til at putte sig i sin rede. Kan du sige godnat til gnaveren og ønske ham rolige drømme? Godnat. Hej ræv. Hun har snuset rundt i skovbunden hele aftenen, og nu er hun klar til at krybe i hulen. Kan du sige godnat til ræven og ønske hende hyggelige drømme? Godnat. Hej ugle. Han har holdt øje med skoven fra trækronerne hele natten, og nu er han klar til at hvile sig. Kan du sige godnat til uglen og ønske ham en rolig søvn? Godnat. Hej pindsvin. Hun har søgt efter insekter hele aftenen, og nu er hun klar til at rulle sig sammen og sove. Kan du sige godnat til pindsvinet og ønske hende behagelige drømme? Godnat. Hej skovens dyr. Alle har haft en travl dag, og nu er tiden inde til at finde ro. Kan du sige godnat til alle dyrene og ønske dem søde drømme? Godnat til rådyret, gnaveren, uglen, ræven og pindsvinet. Sov godt alle sammen.